God formiddag, og velkommen til vores webinar her. Vi har glædet os rigtig meget til det her, og skulle snakke om LinkedIn. Inden vi lige præsenterer os selv, så vil vi lige starte med en hurtig intro. Hvad er det, vi skal igennem i dag? Og så vil jeg lige komme med en afstemning. Så lad os kaste os ud i det. Der er masser med online, det er super fedt, og det vil også sige, sandsynligvis der er noget forskelligt niveau, og det skal vi nok prøve at tage højde for på en eller anden måde. Men inden vi lige præsenterer os selv, så lad os lige komme omkring, hvad vi skal tale om i dag. Skal vi se, om jeg kan få den til at klikke. Sådan der. Vi kigger i rigtig mange annoncekonti på LinkedIn for kunder, der gerne vil ind hos os, og vi ser 3 typiske problemer. Og det er vigtigt, at du kan identificere de her problemer, så du selv kan se, om der er noget, du kan gøre anderledes. Så det vil vi starte med at komme ind på. Hvad er de typiske problemer, når vi ser på LinkedIn-annoncering? Så vil vi gå hen til det, der er rigtig interessant. Det er at få lavet en eller anden form for struktur eller et framework, som er skalerbart, sådan så du kan starte et sted, og så kan du bygge på løbende. Og der har vi fået inspiration udefra fra en masse forskellige dygtige influencers inden for LinkedIn-annoncering, og selv prøvet at arbejde med det her framework og tilpasse det til vores kunder og til det danske marked. Og det er så super nemt at begynde at skalere LinkedIn-annoncering med det her. Så når du lærer det at kende, så ved du lige præcis, hvad du skal gøre. Så det er rigtig interessante. Og det, der er lige så interessant, det er, hvordan arbejder vi med indhold. Indhold er så hamrende vigtigt på LinkedIn, på alle sociale medier. Så hvad har vi af eksempler på godt indhold, og hvordan kan du arbejde med det ind i din annoncering? Så det er sådan set vores agenda. Og inden vi lige præsenterer os selv, så vil jeg lige starte sådan en afstemning. Jeg skal se, om jeg kan få den startet. Det var ikke sådan, jeg skulle gøre. Det er sådan, når man ikke har teknikerne med. Start der. Vi vil rigtig gerne lige høre fra jer, hvad I bruger af budget på LinkedIn, fordi så har vi en idé om, hvorhen er vi henne sådan niveaumæssigt. Så gå ind og svar, mens vi lige præsenterer os selv. Mathias, vil du ikke starte? Jo, jeg hedder Mathias, og jeg er paid social konsulent her i Skoldbjerg K, og har været ansat i knap 2 år nu her i forretningen, og sidder primært med LinkedIn og B2B markedsføring, men arbejder også lidt med Facebook og andre medier rundt omkring. Men LinkedIn er klart, der jeg har min styrke. Jeg er stifter af Bæksten her, lægger navn til, og har jo været på LinkedIn faktisk siden det startede, og har egentlig fulgt det på det med social selling-delen, og bygge et stort netværk via LinkedIn og dele indhold der. Har også været med på annonceringsdelen, har faktisk haft et par oplæg omkring LinkedIn-annoncering. Det første oplæg, det kan jeg huske, det var på noget, der hed LinkedIn, det hed Paid Ads Day, tror jeg det hed. Og der var mit hovedbudskab, at man skulle ikke annoncere på LinkedIn, fordi det var simpelthen for dårlig en platform. Men der er virkelig sket meget inden for de sidste 5 år, faktisk efter Microsoft købte det. Så nu er det en hamrende interessant platform at annoncere på. Og hvis vi lige kigger på afstemningen, så er der sådan en god spredning. Der er en del, der bruger sådan op til 5.000, så er der sådan 5-10.000. Der er også nogen med, som ikke annoncerer på LinkedIn. Vi håber, vi kan være med til at inspirere jer til at annoncere på LinkedIn, for der er altså virkelig nogle gode muligheder her. Men I skal jo ud og bruge nogle penge på LinkedIn. Det er ligesom det, der er formålet her, at I skal ud og arbejde på annonceringsdelen. Så lad os prøve at kaste os ud i det. Dem, som annoncerer, de vil måske kunne genkende nogle af de her problemer, eller gå tilbage og identificere nogle af de problemer, som vi ser med LinkedIn-annoncering. Så lad os starte der. Det første, og det er særligt, når vi snakker om B2B, det er der, at man glemmer sin kundes kunderejse, og den beslutningsproces, de er inde omkring. Hvis I har været med før på vores webinar, så har I sikkert set vores illustration herude til højre, hvor man har en forventning om, at den er helt lignende af den her kunderejse, men det er den jo ikke i virkeligheden. Der sker en masse forskellige ting. Kunderne hopper frem og tilbage i deres beslutningsproces. Der er måske flere influenter inden over den her beslutningsproces, inden det bliver til for det første en kontakt, og derefter et salg. Og det kommer særligt til udtryk, hvis du eller din ledelse, det er også ofte ledelsen faktisk, der er utålmodig i den måde, som de arbejder med marketing på. Det vil sige, du kommer så til at bruge sådan noget som conversion eller website traffic som objective eller man kan opsætte kampagnen med en masse forskellige objectives. Hvis du kun bruger dem her, så er det sandsynligvis fordi du ikke helt har tænkt kunderejsen ind i din annoncering. Din eneste KPI, det er måske sådan noget som konvertering eller kontakt, og det
Det er selvfølgelig godt, det er det, vi skal ende ud med, men det bør ikke være den eneste KPI, du skal annoncere ud fra. Og så det, der så egentlig sker, er, at du mangler noget data til at argumentere for, at du skal bruge noget mere budget. Og i worst case, så lukker du din annoncering ned, fordi du kan ikke se, eller du har ikke data på, at det her, det skaber nogen forandring. Så det er et kæmpe problem, vi ofte ser. Et andet problem, vi ser, det er, at man har for lidt indhold, så man sætter måske en enkelt kampagne op med et enkelt stykke indhold, og så kører den i et halvt eller et helt år. Så det der med, at du ikke får skiftet indholdet, det er altså et problem. Det, der så sker, det er, at din annoncefrekvens, den bliver meget høj, og det vil sige, at du mætter dit marked derude, de bliver vant til at se dine annoncer, og dermed så daler din performance. Vi skal nok komme meget mere ind på det her med frekvens, og hvordan man kan styre det, bruge nogle tommelfingerregler osv. Der er ikke noget, der er sådan skrevet i sten, hvad angår frekvens, men der er nogle gode tommelfingerregler, du kan bruge der. Så det skal du være opmærksom på. Gå ind og kigge på, hvad er din annoncefrekvens over måske de sidste måned eller de sidste halve år, og så se, hvis du oplever, at brugerne ser dine annoncer rigtig mange gange, så har du måske mættet dine brugere, og så skal du til at skifte noget indhold. Det sidste, det er, at vi egentlig ser, at målgruppen bliver for upræcis. Det her, det synes jeg er klassisk, når jeg lige går ind og ser på annoncer på LinkedIn, så opdager jeg ofte, at de annoncerer egentlig bare ud fra ens profilbeliggenhed. Og så ved jeg godt, at der lige står, at det ikke er alt, der måske er angivet, men det her det er i hvert fald for upræcist, hvis du går ud kun og målretter annoncering mod geografi eller sprog. Så det kommer til udtryk, når du ikke har en klart defineret ICP, altså din ideelle kundeprofil, din ideal customer profile. Hvis ikke du har defineret den, så kan du heller ikke lægge den ind i LinkedIn, og så kan du heller ikke målrette mod den. Så det er vigtigt, at du får gjort det. Et andet eksempel, det er, at man slår det her audience expansion til, som er en no-no. Ja. Så rammer du simpelthen for upræcist. Det, der er så stærkt ved LinkedIn, er jo netop, at du kan ramme meget præcist ned på din målgruppe. Og så skal du ikke til at sige til LinkedIn, prøv lige at ramme denne her målgruppes venner, eller bekendte, eller connections, eller hvad det ellers måtte være. Du skal vide, hvem det er, du skal målrette. Det er det, der er så stærkt ved LinkedIn. Så det er de problemer, som vi typisk ser, når vi analyserer på LinkedIn-konti. Ja. Så lad os lige prøve at kigge på, hvad er det, man egentlig skal have for at komme i gang med LinkedIn-annoncering. Jeg tror, du kom et enkelt skridt frem. Kom jeg for langt frem? Sådan der. Vi skal starte på det her LinkedIn Insight Tag. Det er, man kan sige, LinkedIns pixel, som du lægger ind på dit website, og det gør, at du kan lave retargeting. Det gør også, at du kan få noget demografi på, hvem det er, der besøger dit website, og du kan lave konverteringssporing over på dit website. Og det er altså essentielt, og det ser vi stadigvæk nogen, som ikke får ind på websitet. Så det skal ligge sammen med ligesom din Facebook pixel, hvis du bruger det, eller dit Google Analytics, eller din Piwik Pro, eller Matomo, eller hvad du bruger, der skal det ligge sammen med det, så det kan blive skudt afsted. Og det er bare et lille script, som du skal have dine udviklere, eller dem, der står for jeres tracking til at sætte op. Når du gør det, så kan du lave det her besøgs retargeting, opsætte målgrupper baseret på hvornår de sidst har været på jeres website. Det kunne være sådan noget 14 dage, 30 dage, 60 dage, 90 dage, 180 dage. Det kan være en god idé at sætte alle de her målgrupper op, når du har lavet eller indsat dit script, fordi så har du det, og så får det samlet det op løbende. Du kan også gå ind og gøre det på high-intent sider, så dem der, hvis du har været inde på en produktside, så har du en målgruppe for dem eksempelvis, og det kan du også overveje. Men start som minimum med det her. Ja, det er vigtigt at sige her i forhold til website retargeting, du kan kun samle data ind for det sekund, du ligesom har sat målgruppen op på LinkedIn, så det er noget med bare at få sat den i gang så hurtigt som muligt, så du kan få så mange folk ind i de her målgrupper som muligt. Så kan du, så er det den dag, du skal bruge det. Ja, præcis. Og det skal du lige om lidt. Noget andet, der er virkelig interessant, det er, når du får det her insight tag på, så kan du gå ned og se det her demografi på, hvem er det egentlig, der besøger jeres målgruppe. Så I kan gå ind og kigge på, hvad er det for nogle jobfunktioner, de har. Er det så egentlig de rigtige i forhold til, hvad vi opfatter vores ideelle kunde? Er det de rigtige jobprofiler, de rigtige jobtitler? Er det de rigtige virksomheder? Er der måske nogle virksomheder, som besøger jeres website, som jeres salgsafdeling ikke er opmærksom på, som de måske skal begynde at række ud til, og prøve at lave noget outreach til dem? Brancher, størrelse virksomheder, beliggenhed, anciennitet på medarbejderniveau, hvilket land de kommer fra. Det her, det kan du ikke se inde i Google Analytics eller Piwik Pro eller nogle af de andre. Det er faktisk kun LinkedIn, der har så specifik data på, hvem det er, der egentlig besøger dit website. Så det skal på dit website, hvis du arbejder i B2B.
selv hvis ikke du vil annoncere, så vil jeg sige, få det på, så du kan se, hvem det er, der kommer ind på dit website. Og så sidst men ikke mindst, den her konverteringssporing, hvor du kan undersøge, eller du kan analysere på, om dine kampagner egentlig driver noget konvertering. Og hvad er det så også for nogle konverteringer, de driver? Det er ikke nok bare at lave kontakt os som en konvertering. Sørg også for at have sådan nogle mikrokonverteringer. Herover til højre, der kan du se et screenshot af nogle af de konverteringspunkter, som vi har sat op, og TOS står for Time on Site, så det vil sige, her har vi nogen, der har været på website i mere end 30 sekunder, 60 sekunder, 90 sekunder, og så videre, så videre. Det kan du så sætte op på det her. Så har du en idé om kvaliteten af den trafik, der kommer ind på dit website. Så sørg for at få udfyldt sådan nogle konverteringer og bygge det her op, så det giver mening i forhold til de kampagner, som du har. Og lidt tilbage til det med, husk den her kunderejse, det er vigtigt at måle på andet end henvendelser, kontakt os, leads. Det er vigtigt at måle på andet, for ellers så har du ikke nogen mulighed for at skrue op for den mængde af trafik, du egentlig skal have ind i sidste ende, og skrue op for den målgruppe, du skal ind. Og lad os prøve at kigge lidt på, hvordan man gør det skalerbart. Ja. Først så kommer vi ind på lidt omkring baggrunden her, for hvorfor vi ligesom har kigget ind på et framework. Og det er blandt andet Dream Data, der har lavet nogle undersøgelser og fundet ud af, at der er omkring 31 berøringer, før en aftale lukkes. Så vi skal igennem ret meget som kunde i B2B-verdenen, før at vi ligesom vælger at købe et givet produkt. Ligeledes har de også fundet ud af, at det tager cirka i gennemsnit 192 dage fra man er anonym til man har vundet en deal. Så der er en ret lang kunderejse, vi skal tænke den her. Derfor kan man heller ikke bare sige, at de går fra det ene step til det andet, og de kan også falde ud af vores cyklus undervejs, og det ene og det andet. Så der er mange steps, vi skal tage højde for her, for ligesom at kunne være med på hele den her 192 dages rejse. Og det har ledt til vores framework, som Lars blandt andet har sagt, så har vi draget inspiration fra nogle forskellige influencers derude og andre virksomheder, som vi synes har været interessant, og så har vi så selv taget vores take på, hvordan og hvorledes vi ser det bedst muligt brugt. Det er Justin Rowe, Cognizant, Refine Labs. Ja, der er en 4-5 stykker derude, som har lavet deres take på et framework. Og der har vi taget lidt the best of both worlds fra dem alle sammen, og så taget vores egen ekspertise og viden med ind i over. Ja. Og det er lidt til det her framework, som vi kommer til ligesom at tage udgangspunkt igennem, hele vejen igennem det her webinar. Det er vigtigt at sige, at frameworket, det er noget, du kan bruge, men det skal være skræddersyet til den enkelte virksomhed. For os, så vil det være den enkelte kunde. Så det kommer blandt andet an på, hvor meget budget du har. Det kommer også an på, hvor meget tidligere erfaring du har med LinkedIn-annoncering. Har du allerede nogle målgrupper, der er opbygget, og det ene og det andet, så vil det ligesom kunne komme ind og definere nogle af de her tidshorisonter, vi har lagt liggende nede i bunden. Men alt det skal vi nok komme mere ind på. Først og fremmest, så kigger vi på det her cold audience. Det er folk, der ikke kender til dig, din virksomhed endnu, eller din service, eller dine produkter. Når det er så sagt, kan det godt være, at de kender til dig og din virksomhed. Det kan være, at du har en kollega eller en ven, der har snakket om det nede i kantinen, men vi har i hvert fald ikke noget målbart touch endnu, så vi kan ikke binde den her person op på noget. Her er vores primære fokus, det er simpelthen bare at komme på radaren hos de her personer. Her er det vigtigt at forklare om problemet, og hvordan du kan løse det. Hvis ikke de her kunder, de kender til dit problem, eller forstår din løsning, så kommer de aldrig i markedet. Man siger generelt set, at 95% af dine kunder er ikke i markedet lige nu, så der er ret mange personer her, du kan komme ind og influere og prøve at forstå, hvorfor de skal komme i dit marked, og hvorfor dit produkt er så vigtigt at få solgt til dem. Jeg plejer at bruge et eksempel som en softwarevirksomhed, der laver et rapporteringsværktøj. Det kender de fleste, der sidder med marketing til. Vi skal have et eller andet rapporteringsværktøj, der kan forklare, hvordan vores performance er. Nogen kan sidde med nogle programmer, det kan tage 1 til 2, 3 timer at lave et simpelt dashboard. Det kan være, at du skal have en specialist til det. Hvis du så sidder som en softwarevirksomhed og har lavet et rapporteringsværktøj, der gør det super simpelt og kan gøre det på 10 minutter, så er du nødt til at forklare de her kunder, der ikke ved, at det eksisterer, at de har altså et problem, fordi det tager for lang tid for dem lige nu at lave deres dashboard, og vi kan klare det for dig på 10 minutter. Det vil være dit selling point her i dit cold audience. Du skal simpelthen forklare, hvorfor skal vi købe dit produkt. Jeg har set bogholderivirksomheder gøre det samme, hvor de kigger på alt det her automatik og fintech, som man kan koble på bogholderiet, så man har automatisk scanning af bilag og alle de her ting, som man kan.
og forklare det problem, fordi det sparer for det første rigtig meget tid, rigtig mange bilag, som lige pludselig bliver fundet, som ikke kunne findes før. Den her klassiske, man får en sæk med en masse bonger i, som bogholder, alt det løser det. Så man tager det her ind i din kontekst, i din virksomhed. Der er altid et problem, som du skal løse for din kunde, og det er der, du skal kommunikere det her step. Fedt, hvis du går videre en gang. Inden i det her cold audience, der har vi nogle forskellige formål, og vi har nogle forskellige objectives. Objectives, det er dem, du kommer til at sætte op inden i din kampagneadministrator. Selve formålet med vores cold audience, det er komparatoren. Vi skal simpelthen bare have dem til at forstå, at vi eksisterer, og vi kan løse et givet problem. Det andet formål, vi har her, det er long-term success, har jeg kaldt det. Vi skal ligesom skabe fundamentet for vores langtidssucces. Det hjælper ikke, når vi bare sætter en konverteringskampagne op og hiver det, der allerede er i markedet. Vi er nødt til at drive noget mere og skabe noget mere demand, så folk kommer i markedet. Derudover så er formålet med det her selvfølgelig at opbygge fundamentet for resten af dit setup, fordi du kommer til at tage udgangspunkt i dit cold audience, når du senere hen kommer til at lave din retargeting audiences. Vi har nogle forskellige objectives, vi bruger. Vi bruger blandt andet reach. Igen, det handler om at komme ud til så mange som muligt, og reach har bare den funktion, at den rammer så mange forskellige personer som muligt. Så på den måde kan vi sikre, at vi rammer hele vores målgruppe, og ikke kun 30% af den målgruppe, vi har sat ind. Så kan vi bruge trafik. Det vil vi oftest bruge, hvis formålet er, at de skal komme tilbage på vores website og se et eller andet indhold, der giver mere viden, end det vi kan give på platformen. Så det kunne være, at vi havde en eller anden fed fortælling om, hvorfor vores produkt løser et givet problem, og det giver mening for os at sende den på hjemmesiden, så vil vi bruge trafik. Hver gang vi har noget med video at gøre, så vil vi bruge video views. Det giver lidt sig selv. Det optimerer imod, at folk skal se det her indhold på platformen. Og det er egentlig det, vi allerhelst vil, fordi vi har mere viden om brugeren, når de er på LinkedIn, end når de forlader. Så skal de acceptere cookies og alle de her ting. Så er der det her Audience Network. Det vil vi aldrig bruge som udgangspunkt. Audience Network er nogle tredjepartssider, som LinkedIn samarbejder med, og der kan de også bevise deres annoncer. Vi har erfaring med, at selve målgruppen, der er ude på Audience Network, er ikke specielt stærk og ikke specielt god, så vi ekskluderer den altid. Fedt. Nu skal vi kigge lidt på nogle af de målgrupper, du skal lave dit cold audience. Du skal blandt andet kigge på din ICP. Lars har været lidt inde på det. Det er ret vigtigt, at vi her prøver at få defineret vores ICP, så vi ved, hvem vi skal gå efter. Det kan være industri, jobtitel, størrelse, anciennitet og branche. Du kan også bruge jobfunktioner, vi gør det også selv en gang imellem, men man er nødt til at have forbehold for dem. Fordi de her jobfunktioner, de indeholder en masse forskellige jobtitler. Og nogle af os på LinkedIn har flere forskellige jobtitler. Jeg er blandt andet underviser nede i CrossFit Center. Så hvis du targeterer folk, der underviser helt generelt set, men leder efter, hvad vi er, gymnasielærer, universitetslærer, som jobfunktion, så vil jeg også komme med i den gruppe, selvom jeg ikke er relevant, og selvom det ikke er mit primære arbejde. Så det er vigtigt, at man lige har den med, at det kan være frivilligt arbejde, og det ene eller andet, der er med i de her jobfunktioner. Så den er god til ligesom at få en idé om det, men tag den med forbehold. Så vil jeg altid anbefale, at man bruger virksomhedslister. Det kan være fra Vino, Ocean.io eller Crunchbase. Det kunne også være Cognism eller andre. Men igennem de her virksomhedslister har du mulighed for ligesom at definere virksomheder, der er interessante for dig, upload dem til LinkedIn, og så ved du, at du rammer de her specifikke virksomheder. Så er der en sidste ting her også. Du skal undgå hypersegmentation. Og hvad går det egentlig ud på? Det går egentlig ud på, at du får specificeret din målgruppe for meget, så du får segmenteret den alt for meget. Det bruger alle de her overfunktioner. De skal også have det ene og det andet og det tredje. Så får du en meget lille målgruppe. Det kan være fedt. Problemet er bare, at vi ved ikke nøjagtigt, hvem det er, vi vil ramme vores cold audience endnu. Det kan være, at de har skrevet en anden jobtitel ind, end den vi præcis vil ramme. Det kan også være, at størrelsen er lidt anderledes, hvad de har skrevet ind på deres LinkedIn-profiler. Så vi vil hellere starte bredere, og så undervejs i vores proces, gå ind og ekskludere løbende, så vi ligesom får mere og mere finpudset vores audience, og vi er sikre på, at vi rammer dem, vi skal. Problemet med det her hypersegmentation, det er blandt andet ad fatigue. Vores frekvens kommer for højt op, så de ser for mange annoncer. Så skal vi skifte vores annoncer oftere. Det er både dyrt og krævende at producere så meget indhold. Vi får oftest højere priser. Mindre målgrupper har oftest højere CPM-priser. Så det går ligesom ind og gør din annoncering dyrere. Og så hæmmer det bare dit reach, at du når ikke ud til alle de potentielle mennesker, du nøjagtigt skal ud. En ekstra ting, vi bruger aldrig audience expansion. Du var inde på, vi har ligesom segmenteret vores målgruppe her. Vi gider ikke have LinkedIn gå ud og finder alle mulige andre, som ikke er inden for vores målgruppe. Så den vil vi altid ekskludere, og det gør vi også i andre retargeting audience.
De her virksomhedslister, som Mathias snakker om, det kunne egentlig også være dem, som jeg sælger allerede arbejder på. Altså de virksomheder, som ligger i CRM-systemet som muligheder, men som I ikke har haft det her touchpoint med endnu. Så alt, jo mere præcis I kan være omkring de her virksomheder, des bedre. Og det er selvfølgelig ikke nok bare at lægge virksomheden op, så skal du også lige segmentere, at det også er de rigtige jobfunktioner i de her virksomheder. For hvis du skal ud og ramme Novo, jamen så kommer du til eller hvis Novo er en af de her virksomheder, så kommer du til at ramme flere tusind mennesker, som er fuldstændig irrelevante. Så det er også vigtigt at lige få huske den der kombination af jobtitler og virksomhedslisten. Så husk det. Ja, et godt eksempel er, at vi har en kunde, hvor vi uploader en virksomhedsliste, og der var 1,2 millioner medlemmer i den liste, men efter vi ligesom har tilføjet de ene eller anden industri, så kommer vi ned på 50-60.000 måske. Så der er ingen grund til at ramme 1,2 millioner. Vi kan lige så godt prøve at få det lidt dernede af, men heller ikke for specifikt. Vi har lige et spørgsmål omkring, der er faktisk et par spørgsmål, der er noget om noget retargeting, som vi lige vender tilbage til lige om et øjeblik. Og så er der et spørgsmål, der hedder, hvor mange personer skal der minimum være i et audience for at undgå hypersegmentation? Jamen, det er jo egentlig meget individuelt fra kunde til kunde. Det giver ikke mening i min bog at lave et audience på 6.000 i mit cold audience. Der vil formentlig være flere ude i markedet, som du kan ramme. Selvfølgelig, hvis du har et eller andet nicheprodukt, du ved, der er kun 100 brugere i hele verden, der kommer til at bruge det her, så giver det ikke mening at lave et audience på 10.000. Så man kan ikke sige det nøjagtigt, men altså, cold audience mellem 50 og 100.000, det er mere end fint. Så kan du begynde derfra og ekskludere dig ned af, så du kommer ned på en 30-40.000. Men start hellere lidt bredere og blive klog på dit audience, og så begynde at segmentere det ned. Så it depends. Ja, som sædvanligt i marketing. Desværre. Vi har lige taget screenshot med fra vejen nu, bare for at vise, hvad det er for hvad vi mener med de her virksomhedslister. Her har vi været inde og lave en segmentering på reklamebureauer, så det er sådan meget bredt. Det er reklamebureauer i Danmark, 0-30 ansatte, og så har vi 2.000 virksomheder her, som vi så kan uploade til LinkedIn, og så annoncere mod. Det kunne så være C-level inden for de her, så det kunne være direktøren, det kunne være COO'en, det kunne være marketingchefen, hvad de ellers hedder. Men det kunne også være de enkelte konsulenter, eller hvis nu vi gerne vil rekruttere nogle af de her konsulenter, så kunne det være det, eller hvis vi gerne vil have dem over på en platform, så kunne det være dem, vi går efter. Så det er sådan en måde, man kan gøre det på. Og Vino her og Ocean, som Mathias nævnte før, Cognism, Crunchbase, de har rigtig mange forskellige segmenteringsmuligheder. Vi har lavet podcast omkring de her værktøjer, så gå ind og lyt til det, hvis du vil nørde ned i det. Ja, og så tænk på her, når du bygger dit audience, også med de her virksomhedslister. Hvis det kan godt være, at du har en idé om, at det er C-level, der tager beslutningen i sidste ende, men det kan godt være, at det er en marketingmedarbejder eller lignende, der ligesom skaber ideen eller sår frøet til C-level om, at de skal have produktet. Så derfor kan det også give mening at have dem med i dit audience. Så du ligesom breder det ud til alle, du tror kan være med i hele den her beslutningsproces. Så er der lidt om annonceindholdet. Vi bruger som udgangspunkt 3 forskellige typer formater, når vi laver til vores cold audience. Det er videoer, det er single image, og det er dokumentannoncer. Videoer giver sig selv. Vi kan bruge alle mulige former for video. Vi er ikke så bange for, om de bliver lidt længere. Selvfølgelig skal de ikke være 10 minutter lange. Men en video på 2,5 minutter er der ingen alarm for. LinkedIn vil nok selv sige til dig, at du skal bruge den omkring 30-40 sekunder. Men igen, de tjener også flere penge, jo flere annoncer de viser. Så hvis videoerne er kortere, så kan du hurtigere komme igennem feedet, og du kan tjene nogle flere penge. Så husk også på selv at måle det undervejs, når du optimerer. Så kan vi bruge single image, lidt ligesom det, der er på skærmen her. Det er et billede fra Cognism. Det er mega fedt til lige hurtigt, visuelt, at vise nogle billeder. Jeg mener, det er sådan noget 60.000 gange hurtigere at konsumere vi billedindhold end tekst, så billeder er bare sindssygt fede. Så er der dokumentannoncer, de er fede til noget lidt mere længerevarende content, hvor du ligesom kan scrolle igennem og få en masse inputs fra de her dokumentannoncer. Ens for dem alle her i Cold Audience, det er, at vi har fokus på 3 forskellige ting. Vi har først og fremmest fokus på deres pains, altså vores kunders problemer, de står overfor. Det kunne være herfra, hvor de ligesom prøver at fortælle, at man er ked af eller træt af de dage, hvor man aldrig får noget som helst ud af sine capture campaigns. Og hele den her del af det, så ligesom snakker ind til den specifikke kundes problem. Så kunne det være gains, det kunne være, sådan her løser vi dit problem på det her givende, sådan her skaffer du 10.000 flere leads, hvad ved jeg. Men gå ind og fokusere på nogle gains. Det kunne også være din service, så du går ind og decideret forklare, hvad dit produkt handler om, og hvordan det fungerer. Når du laver de her annoncer, og det er helt generelt set,
så kan du vælge mellem 2 forskellige ting inde i LinkedIn. Du skal selv manuelt aktivt gå ind og vælge det, ellers vil den ikke stå til det. Men vi vil anbefale, at man som udgangspunkt altid trykker roter annoncer jævnt, når du sætter de annoncer op. Ellers vil den være rotere på performance, tror jeg den hedder. Og forskellen er, at når du roterer den jævnt, så vil den allokere de annoncer, du har liggende, ligeligt, så alle får lige meget spændt og bliver vist lige meget. Hvis du tager efter performance, så vil den oftest vælge inden for et par dage 1-2 annoncer, som den synes er vildt gode, og så vil den bruge alle pengene på dem. Og det er ikke sikkert, det er et retvisende billede, fordi den blandt andet kigger på sådan noget som CTR, og hvis du kører en reach-kampagne, så er det ikke sikkert, at CTR er specielt vigtigt for dig. Så hellere rotere jævnt, og så selv finde ud af, hvad for nogle annoncer virker, og så kan du bagefter vælge de 1, 2, 3 annoncer, der var fede, og sige, at den skal bare rotere efter performance derfra. Når du så har bygget dit cold audience op, så er det tid til, at du skal lave noget retargeting audience. Og det er jo der faktisk var nogle spørgsmål omkring det her insight tag. Og det jeg mente med, at man lagde det ind på selve hjemmesiden, ens egen hjemmeside, så du derinde, dem der besøger din hjemmeside, der kan du se, hvad det er for nogle profiler, der er inde og kigge på dem. Altså hvad er det for nogle jobtitler, de har? Hvad er det for nogle virksomheder, de kommer fra? Så det er inde på selve hjemmesiden, og det er også det, vi så kan bruge her. Når de så har været inde på hjemmesiden, så bliver det en del af vores retargeting audience. Lige præcis. Når vi kigger på vores retargeting audience, så kigger vi på folk, der allerede har noget kendskab til os. De har haft et eller andet målbart touch igennem vores hjemmeside, vores LinkedIn, virksomhedsprofil eller for tidligere annoncer. Så der har vi nogle forskellige muligheder, det kommer vi også ind på, men der kan du gå ind og lave nogle retargeting målgrupper, der kigger på de forskellige medier, eller på hjemmeside, eller hvad det måtte være. Der er ligesom de her i retargeting audience. Man skal tænke på, at kunderejsen er utrolig lang. Vi så lige den gennemsnitlige var 192 dage. Så bare fordi de har set vores første annonce i cold audience, er det ret sjældent, de har tænkt sig at konvertere. Du kan godt få nogle enkelte konverteringer på de cold audience, men det er ikke det, du ligesom har til formål. Det er heller ikke nødvendigvis dit formål her, det her retargeting audience. Du kan forhåbentlig få et par konverteringer, fordi der er forskel på, hvor man er hen i rejsen, men det er ikke alle, der har tænkt sig at konvertere. Og det er der som udgangspunkt 3 årsager til. Den ene, det er timing. Det er ikke, de er simpelthen ikke klar til at købe endnu. Det kan være, at de skal ind i et nyt regnskabsperiode. Det kan også være, at de lige mangler at undersøge en lille smule mere, før de tager beslutningen. Så er der troværdighed. Det kan være, at du ikke har vist nok troværdighed til, at de tror på dig. De tænker, at der er nogen, der er bedre ude i markedet. Lidt ligesom manglende ekspertise. Du har ikke vist en ekspertise endnu. Selve timingen, det er det, stort set alle fokuserer på. 95% af markedet er ikke i markedet endnu. De 5%, der er, det er dem, der måske bare skal bruge noget timing, for at de kommer i markedet. Hvis du kun fokuserer på dem, så kan du bare vise et billede af dit logo, eller af dit produkt, så skal de nok huske dig, når de skal købe. Men de 95%, der ikke er klar endnu, der er du nødt til at overtage dem noget mere. Så det er dem, vi kommer til at fokusere på i vores retargeting audience. Vi kommer til at fokusere på at bygge noget troværdighed, og vise noget mere ekspertise, så vi ved, at når de så får brug for produktet, når timing er ved at være rigtig, så kommer de i markedet og køber hos os. Hvis vi går lidt videre. Det var lidt hurtigt. Her er formålet at vise ekspertise og skabe troværdighed. Vi er lidt ligeglade med den timing der. De ser vores logo lige meget hvad, om vi viser ekspertise og skabe troværdighed. Så dem, der er der, hvor timing er rigtig, de skal nok huske på os hele vejen igennem. Her har vi nogle forskellige kampagneobjektiver. Vi har stadigvæk reach og trafik og video views. Det virker bare hver gang. Reach, altid når man skal konsumere indholdet på platformen. Brug reach, så du kommer ud til så mange som muligt. Trafik, hvis du skal sende folk væk fra LinkedIn, hvis de skal konsumere det på din hjemmeside eksempelvis. Det kunne også være en podcast eller andet. Men så vil du bruge trafik. Videovisninger, alt med videoer. Her har vi så også tilføjet konverteringer. Det kan give mening at bruge konverteringer her. Det er en test, du er nødt til at lave, for at finde ud af, hvor mange konverteringer får du her, hvor dyrt bliver det for dig. Men det kan give mening for dig at lave konverteringer her. Og det samme med lead gen. Jeg vil dog sige, lad nu være med at bruge lead generering, bare for at bruge lead generering. Det skal være indhold, som har så meget værdi, at brugeren ellers vil købe det. Så det der med at gate alt, bare for at gate, det giver simpelthen ikke mening. Der er ikke nogen årsag til at gøre det. At jeg har set en e-bog, gør ikke, at jeg vil købe dit produkt. Det kan være, at du bare har noget indhold, der var spændende for mig at læse. Så brug lead gen, man gør det med måde, vil jeg sige. Nu kommer vi lidt ind på de her retargeting målgrupper. Vores nøgleord er 90 dages retargeting. Det er ligesom den, vi har fundet ud af, virker bedst.
i forhold til, at man skal alligevel have skabt en vis størrelse på målgruppen, før vi kan bruge den til noget. Det kan være en test. Der er nogen, der vil gå op til 120 dage. Det kan også være, at du vil gå ned til 30 dage. Du må ligesom finde ud af, hvor du ligger henne i det marked her. Men vi bruger som udgangspunkt altid 90 dages retargeting. Det gør vi på websitebesøgende, så igennem dit insert tag. Vi gør det igennem de her single image annoncer. Det er ligesom det billede, der ligger heroppe her. Man har sagt interaktion med din annonce inden for de sidste 90 dage, så vælger man alle de kampagner, der nu engang måtte være med enkeltbilledannoncer. Det samme vil vi gøre på video, din LinkedIn-side og dokumentannoncer. Så hvor mange, der har set hele videoen, eller noget af videoen, eller? Vi vil som udgangspunkt bruge 50-75%. Man kan også gå op og sige 97%. Så ved man i hvert fald, at de har super high intent. Men vi er nødt til også at skabe en vis målgruppe. Ja. Men det der med, at de har set 2 sekunder af din video, det er ikke nok til, at de skal komme med i retargeting audience. Det er ikke intention nok. Så er det vigtigt at sige, at du skal huske at ekskludere dem her i cold audience. Der er ingen grund til, at de stadigvæk får de cold audience annoncer. Så smid dem her væk fra de cold audience, så de får alt den nye indhold i stedet for. Kan man lave, der er en, der spørger, om man kan lave nogle målgrupper ud fra følgere på andres virksomhedssider? Altså LinkedIn-sider? Ja, nej, desværre ikke endnu. Det er ligesom nogen deres virksomhed ejer, så dem kan vi ikke få adgang til. Man kan, hvis man virkelig vil, kan man gå ind selv og finde dem, der følger den enkelte side. Hvis de kun har 300 følgere, kan det godt være, at du selv manuelt kan gå ind og finde dem hver især, lægge dem ned på en liste og så uploade den. Ja. Men det kræver noget arbejde. Vi har ikke inde i LinkedIn selv adgang til deres side. Ja. Så kommer vi lidt til noget af det annonceindhold, vi skal bruge her. Vi har snakket om det lidt. Video, single image, dokumentannoncer. Vi har tilføjet en ekstra en her, det er tekstannoncer. Og den kommer på baggrund af dit budget. Tekstannoncer er en helt vanvittig billig annonceformat på LinkedIn, men den har heller ikke så meget skulle have sagt. Den ligger ude til højre, når du er på dit feed. Der er sådan et lille billede, hvor med et logo, og så står der en halvanden linje eller sådan noget. Det er ikke en, du nødvendigvis lægger mærke til, men den vil alligevel være i din periferi, så det kan være, at du ser logo, det kan også være, at du lige læser teksten, og en gang imellem kan det være, at du klikker. Men det fede ved tekstannoncerne er, at du betaler per klik, og ikke per eksponering. Så hvis du siger, at du skal bruge 100 kroner om dagen, så kan det godt være, at du kan vise den til 15.000 personer, uden at bruge en eneste krone, for der er ikke nogen, der har klikket på det. Så det er ligesom det, der er forskellen med den. Den er god til et budget, der ikke er specielt stort, hvor du stadigvæk ligesom skal være med i de her 90 dage, for ligesom at nurture dit audience. Men det er ikke en, du skal regne med, driver vanvittigt mange konverteringer. Da vi startede den første, jeg mener, der gik en måned, før vi fik et klik. Ja. Og et klik, det var så måske 15-20 kroner. Ja. Og det var ligesom det budget, og den var så blevet eksponeret til tusindvis. Ja. Så den ligger jo så kun på desktop. Det skal man så huske. Ja, den ligger kun på desktop. Og ja, det viste så, at vi fik en CPM-pris på 3 kroner eller sådan noget. Det får du ikke på ret mange andre platforme, men til gengæld så er den, det er heller ikke en, der driver alt for mange konverteringer. Fokus her i dit annonceindhold på retargeting audience, det er stadigvæk pains, gains og services. Hvorfor skulle vi nogensinde holde op med at forklare, hvorfor vores produkter er fede, og hvorfor de kan hjælpe de her personer? Så det vil jeg altid bruge. Så har vi taget nogle ekstra ting med. Det kan være cases. Vi skal skabe noget ekspertviden her, så vi skal ud og vise, hvad vi har lavet. Det kan også være testimonials. Vi skal have vist noget mere troværdighed, så vi skal have folk til at forklare, at de bruger vores produkter og får glæde af det. Igen, endnu mere ekspertviden. Der kommer de her thought leader ads, som er sindssygt fede. Dem vil man kunne tage med her. Produkt showcases, altså videoer, hvor du viser dit produkt. Det kunne også være, at hvis du bruger lead-generering eller konverteringer, så kan det give mening at sige sign up til en demo her. Og det kan også være, hvis du har nogle white papers, som er sindssygt fede, så kan du bruge dem som dokumentannonce eller som lead-generering. Men det er nogle af de typer indhold, vi vil bruge her. Der er lige et spørgsmål her omkring noget, jeg tror det er omkring indholdet. Spørgsmålet er, hvad gør I med hensyn til, at målgruppen hurtigt bliver købetrætte, hvis de er relativt små, eller man har et højt budget? Og jeg gætter på, altså jeg tror sådan købetrætte, tænker jeg sådan på annonceniveau, fordi købetrætte, at man køber igen og igen, den kan jeg ikke lige se sammenhæng med her, fordi du skulle gerne have folk over at købe, og så er det salg, der ligesom driver den derfra. Man kan godt lave noget retention på sin annoncering, men det er ikke lige her, vi er. Det er mere på at få nogle leads over til salg, som de kan arbejde videre med. Så hvad gør vi for annoncerne, for at man ikke bliver træt af dem? Ja. Vi kommer lidt ind på det senere, men det hele det handler egentlig om frekvens. Ja. Så vi skal sørge for, at vi har nogle tommelfingerregler, vi kommer ind på, men man skal sørge for, at man rammer en frekvens, som er passende.
Så hverken for mange eller for lidt. Hvis du har for lidt, så får du ikke nogen effekt. Hvis du har for mange, så vil du se den her diminishing return, hvor de ligesom vil opleve den her ad fatigue, og ikke længere synes, du er specielt interessant. Og så kan du jo også bruge, hvis du bare tager slidet her, så kan du sige, hvis du har en video, som snakker om pains, så har du en ny video, der snakker om gains, en ny video, der snakker om services, en ny, der snakker om cases, en ny om testimonials. Lige pludselig så har du opbygget videoannoncer for alle de her elementer. Der kan være nogle overlap selvfølgelig, men prøv at se, hvor meget du egentlig kan på kryds og tværs fortælle det samme budskab i en video, i et single image, i et dokument, og til dels også i en tekst, selvom det er meget, meget kort tekst, du har. Så kan du egentlig, du kan komme ud med de samme budskaber på rigtig mange forskellige måder. Så et eller andet sted er det bare fantasien og kreativiteten, der egentlig sætter grænsen her. Så der er mange måder, at du kan undgå det, i hvert fald ad fatigue, og man ender ud i, at brugerne bliver trætte. Og så kan du også sige, det kommer vi også lidt ind på, men det har også noget at gøre med dit budget, hvor mange gange du har vist dine annoncer og alle de her ting, men det kommer vi også lidt ind på. Men det er nogle af de typer indhold, vi vil bruge i den her del, og der er det noget med bare at få en hel masse derud af, og teste af, hvad virker ikke, finpus og så videre hele vejen igennem. Der er lige et spørgsmål omkring det her med 90-dages målgruppen, om vi vil tilføje det i en kampagne, og i så fald, hvordan ved vi, at det virker? Ja, vi vil tilføje det i en kampagne. Vi vil lave en kampagne, der så hedder 90 dages website, 90 dages video, 90 dages single image og hele vejen ned. Hvordan ved vi, de virker? Ja, vi ved jo ikke, at den enkelte virker, men vi kan gå ind og kigge på de her metrikker og se på vores engagement-rate. Det kunne også være konverteringer, hvis vi har de her mikrokonverteringer, for at se, at det er kvalitet, vi så sender ind på vores landingsside. Det er rigtigt, vi kan ikke se, om det lige præcis er de 90 dages single image, der virker, eller om det er video. Der vil du være nødt til at køre den ned på det enkelte kampagne nu, så laver en kampagne for 90 dages single image, så laver du en kampagne for 90 dages video. Problemet med den er, at så får du relativt små målgrupper, i hvert fald i starten, hvor du ellers vil kunne opbygge en lidt større målgruppe, og så undgå hele den her ad fatigue. Jo mindre målgruppen er, jo flere annoncer skal du som udgangspunkt. Ja. Vi kommer også lige med et værktøj lidt senere, hvor man faktisk kan få noget mere indsigt. Ja. Lad os lige kigge på, bare lige hurtigt, lidt annoncer. Det er nogle af de annonceindhold, man som udgangspunkt kan bruge til sin retargeting. Til venstre har vi en fra en virksomhed, der hedder NatBiz, som har brugt en case study, kan man sige. De fortæller, hvordan de hjælper årstiderne med deres løsninger. Så på den måde kan man ligesom vise, okay, vi bruger faktisk en relativt stor virksomhed, bruger os og får glæde af det, og sådan her bruger de os. Det samme har vi her med People. Der er det så sådan et white paper, vi giver ud, så man kan gå ind og downloade et white paper, som giver 10 steps. Det giver noget ekspertviden. Vi har så meget information, som du kan bruge. Derfor skal det bruges i fremtiden. Så har vi noget annonceindhold fra os selv. Det er blandt andet de her thought leader ads, som også viser noget ekspertviden. Her viser du, hvordan du kan bruge de her thought leader ads på LinkedIn. Så det giver sådan en, vi har fingeren på pulsen følelse, så de er også sindssygt fede at bruge. Lige den her, som vi viser her, er faktisk annonce, som vi så selv skyder ud på altså vores egen profil, men det kunne lige så godt være mit navn, der var heroppe, og så vil der stå sponsoreret af Skjoldby og Co. Og så igen her til højre har vi nogle, det er Lavender, de bruger sindssygt meget humor i deres tone of voice, og er ret sjove, så der bruger de den del til ligesom at prøve at få folk til at sign op til deres AI-produkt, til bare lige at prøve det af, og så vil de så senere hen komme ned i et andet flow formentlig. Yes. Så er vi nået til vores high intent target audience. Det er folk, der har engageret sig med dig flere gange. Det kan være, at de har været inde på dit high intent sider. Hos os vil det være priser, eller teamet, eller kontakters, eller hvad det måtte være. Hvis du har nogle andre, som det har du formentlig, men nogen du synes det viser nu, de er ved at være købeklar, så vil du bruge de sider her. Det kan også være nu, de har set flere annoncer, og på den måde engageret sig i dit indhold, og du tænker, så vil de være ved at være klar. De skal bare have det sidste skub til at komme ud over rampen og få købt dit produkt, fordi hvorfor skulle de ikke have det? Så det er egentlig formålet med det her high intent audience. Formålet her, det er meget simpelt. Vi skal have dem til at kontakte os i vores tilfælde. For dig kan det være, at de skal booke et demomøde eller noget andet, men det er ligesom, nu skal vi til at have det her salg ind ad døren. Så der har vi også nogle klare objectives, vi skal have nogle kommenteringer, eller hvis vi har sådan noget som Zapier sat op, så kunne det også give mening at køre lead generation, så man på den måde får skudt leadet fra platformen ind til dit CRM-system.
Det er vigtigt her, så hvis du bruger lead gen, så enten at have et tredjepartsværktøj, så du får den her data med det samme, så dit lead ikke står og venter i 7 dage, før du kontakter dem, eller at du dagligt, hver 4. time, et eller andet, der passer dig, kommer ind og får downloadet de her leads, så du kan reagere på dem. Det hjælper ikke, når du har en lead-annonce, som ikke bliver taget hånd om, specielt ikke i det her format. Målgrupperne her, der er nøglet, og i stedet for 90, så er det 30 dages retargeting. Hvorfor er det ikke 14 dage? Ja, det er en smagssag, man kan teste af undervejs. 30 dage sikrer, at vi alligevel har en okay stor målgruppe. Det er slet ikke sikkert, at vi kan få nok ind på 14 dage. Det kommer an på, hvor mange besøgende du blandt andet har. Så derfor har vi gået med 30 dages retargeting som udgangspunkt. Her vil vi lave retargeting på video, på vores videoannoncer fra før. Det kunne være folk, der har set 97% af videoen. Vi skal være oppe i den høje ende, så vi er sikre på, at de har intent. Bare fordi jeg har set halvdelen af din video, er det ikke sikkert, at jeg har tænkt mig at købe dit produkt. Så det skal være nogen, der er relativt højt oppe i engagementet her. Så vil vi gå ind og kigge på high intent sider. Det er det, vi har taget et screenshot af her, hvor jeg er gået ind og defineret, at URL'en skal indeholde skolby.com/om, fordi det er så alle undersiderne ligger under den. Så vi ved, at de har været inde og besøge nogle af de her sider her. Du kan også bruge UTM-retargeting. Det vil være samme princip som her. Her vil jeg så skrive UTM-parametre fra vores 90-dages retargeting-annoncer, så jeg ved, at det er folk, det kan godt være, at de har set annoncerne, det er ikke nok, men de skal klikke sig videre for at komme med i den her målgruppe. Og der kan vi bruge vores UTM-retargeting. Derudover kan du også på LinkedIns egen platform bruge, i stedet for at sige retargeting på dit single image, på alle, der har interageret med din annonce, så kan du sige klik, der skal betales for. Og det vil være de her, specielt i trafikkampagnerne, vil det være folk, der klikker sig videre til din hjemmeside. Så det er også folk, der er relativt relevante. Så vil jeg inkludere free trials, hvis du har lavet noget demo eller andet, til din målgruppe, fordi de må også antages at være rimelig high intent. Jeg vil ikke inkludere e-bøger. At jeg har læst en e-bog er simpelthen ikke nok til, at jeg vil købe dit produkt. Så alle de her mere soft content lead gen, du måske har lavet, lad være at tage dem med her. Det er simpelthen ikke intent nok. Så free trials, demoer, fint, men ikke e-bøger og hvad du ellers må have liggende som genererer leads. Det er ikke nok. Igen, ekskluderer det her audience både i dit cold og dit retargeting audience. De her skal kun have det her. Vi er nødt til at bruge vores annoncekroner på dem her. Og så resten i de andre målgrupper bruger vi annoncekronerne på nogen, der ikke er så klar endnu. Med den her målgruppe, der er 30 dages retargeting. Reagerer de ikke på vores indhold inden for de 30 dage, så ryger de tilbage til vores 90 dages retargeting audience. Så vil de være der i yderligere 60 dage, indtil de ligesom kommer ud af den. Og hvis de ikke reagerer inden for de i alt 90 dage der, så er de ikke interessante endnu. Og så vil de forlade vores framework. Så det er bare for at sige, selvom de er med i de her 30 dages retargeting, hvis de ikke byder på endnu, så er de nok ikke klar, så kommer de tilbage i den anden målgruppe og bliver ved med at blive nurtured der. Det er måske også lige vigtigt at sige, at det er faktisk ikke alle kunder, vi kan lave det her high intent på, fordi det kræver en vis størrelse. Selv den her målgruppe bliver stor nok inden for de her 30 dage. Og det kommer vi også lige ind på noget omkring noget tidslinje, hvordan vi bygger det op, fordi du kan godt tænke det ind i dit setup, men det er ikke sikkert, at du har nok, altså det er ikke sikkert, at du får nok ned igennem din funnel, til at du egentlig rammer det her punkt endnu. Så vær op på det. Du skal have minimum 30 individuelle personer igennem på en eller anden måde for at kunne lave de her, eller 300 hedder det, 300 individuelle personer, for at du kan få bygget målgruppen op til LinkedIn, vi kører den. Så det er også derfor, vi ikke bruger 14 dage, fordi det er ret sjældent, vi får nok ind på de 14 dage, til det giver mening. Så 30 dage er vores go-to. Ja, annonceindhold. Her bruger vi formaterne video og single image. Helt basalt, vi skal bare have folk til ligesom at se noget lynhurtigt content og drive det sidste, til at de vil samarbejde med os, eller købe et produkt. Så her har vi fokus på, at de skal booke et opkald for eksempel, eller vi har fokus på nogle worst case pain points, så det kan være noget, der ligesom siger, okay, hvis ikke du reagerer nu, så vil du stå mod de her problemer her, som ligesom skal være med til at skubbe det sidste. Vi har taget et eksempel for os selv, som bare er helt klassisk. Skal vi hjælpe jeres salg- og marketing-team, lad os samarbejde, så kommer I ind og får på vores kontaktside, og kan så kontakte os der igen. Det kunne også være Sana her, som har lavet en med testimonial indbygget, som ligesom siger, okay, det sparer os bare en masse tid, det kan være det lige det, der giver det sidste skub, så går jeg ind og signer op og får booket det her køb. Så det er det, vi vil have fokus på her. Det er helt hardcore. Lad os prøve at få nogle konverteringer ind igennem her. Så er der lidt om tidslinjen her. Vi har skrevet, at cold audience bruger vi som udgangspunkt i måned 1 og 2. Så bruger vi retargeting i måned 2 og 3, lead gen i måned 4 og 5, hvis vi bruger det, og high intent retargeting i måned 5 og 6. Det her kommer selvfølgelig an på budgettet. Det kommer også an på, hvor meget vi tidligere har fået
af erfaring fra den her virksomhed, så hvis de har annonceret en hel masse og allerede bygget en målgruppe på single image eller video, eller hvad det måtte være, så kan vi hurtigere skride frem i processen. Men vi er nødt til at opbygge målgruppen, før vi kan komme videre. Så det er derfor, der som udgangspunkt er de her tidslinjer. Det er det, vi ser af sådan standarden. Bruger du 50.000 kroner om måneden, så er det ikke sikkert, at det tager 2 måneder for dig at komme igennem dit cold audience, til du har opbygget en målgruppe, der er stor nok til retargeting audience. Samtidig, bruger du 3.000 kroner om måneden, kan det godt være, at det tager mere end 2 måneder, før du har opbygget den nødvendige målgruppestørrelse. Så det er ligesom det, der afgør tidslinjen. Og så nummer 2 er jo egentlig også indholdsdelene, fordi der er langt mindre ind, og du kan starte på langt mindre indhold, hvor lige snart kommer over retargeting, så kommer du over i det lidt mere tidskrævende indhold. Det der at lave en case story, for at lave en video med en af dine kunder, der stiller sig op, det er bare tidskrævende, det ved vi alle sammen. Ja. Så der er også et element i tiden i forhold til indholdsproduktionen. Helt klart. Nu kommer vi ind på noget af det her frekvens, og det er jo det er lidt en vipserede. Alle har deres holdning til, hvad en god frekvens er. Jeg stak fingeren ned i den i sidste uge, tror jeg det var forrige uge, og der var nogen, der var meget kloge til at fortælle om, at det var i hvert fald ikke rigtigt det, jeg skrev. Det er bare relativt. Altså, så nu prøver vi at komme med nogle tommelfingerregler. Og så kan du bruge dem, som du vil. Vi er gået med, men på annonceniveau, det er vigtigt, at man kan kigge på forskellige niveauer inde i LinkedIn-kampagneadministratoren. På annonceniveau, altså på hver enkelt annonce, der vil vi højst have en frekvens på 6. Spørger du Justin Rowe eksempelvis, så vil han sige, at du skal have, hvis din kampagne har en frekvens på 7, så skal du have 7 annoncer, så de får vist 7 forskellige. Det er meget en vurdering for, hvordan du ser din performance, men også, hvor meget indhold har jeg reelt mulighed for at skabe. 4-6, det er sådan et godt niveau for os til, hvad vores kunder i hvert fald som udgangspunkt kan levere til os. Så de skal kunne vises annoncerne 4-6 gange inden for 30 dage til en individuel person. Hvis den kommer over det, så skal vi begynde at kigge på nogle andre ting. I vores cold audience kampagneniveauet, så ikke på selve annonceniveauet, men på kampagneniveauet, der vil vi lægge på en frekvens på minimum 2 per 30 dage, og gerne 2 per 7. dag. Det er ret sjældent, vi kommer op på 2 per 7. dag. Det er mere sandsynligt, at vi kommer op på 1,7 per 30 dage, men det er ligesom det, vi prøver at stræbe efter. Målgruppen er oftest ret stor her, og budgettet er ikke nødvendigvis det største til det her audience. Så det gør også, at du kan nøjes med at have 1-2 annoncer i det her cold audience, i stedet for at skulle have 8-10, som eksempelvis kunne være nede i de retargeting audience. Retargeting audience, vi kører 8-10 per 30. dag, det er det, vi stræber efter, så ved vi, at de får vist vores annoncer cirka hver 3. dag. Så der er en eller anden sandsynlighed for, at de ser os igen og igen, der kommer noget genkendelse, og de begynder at konsumere vores indhold. Det kræver så også, at man skal have det mere indhold. Går man på 4-6 på annonceniveauet per 30. dag, så skal du have mellem 2 og 3 typer indhold her. Og det samme gør sig gældende i vores high intent audience. Det er noget med at teste en masse ting af her. Find ud af, hvad der virker. Test i dit retargeting audience for eksempel. Test 7 forskellige annoncer af. Find de 3-4 stykker, der passer bedst, og så lad dem køre afsted, indtil de ligesom får dalende performance, så du skal til at skifte ud. Det er vigtigt at sige, at der også er forskel på frekvensniveauet per type af indhold. Tekstannoncerne, vi var lidt inde på det, de der små ude i siden, de kan kræve noget mere frekvens end single image, fordi du lægger ikke rigtig mærke til dem. Så der kan du sagtens køre den op på, 13-16 i frekvens, fordi du ser dem simpelthen ikke. Vores single image, de springer ret meget i øjnene på dem, når du scroller ned igennem, så har du set det 20 gange, så er du ved at være ret træt af det. Der skal simpelthen bare mere til at skabe opmærksomhed på tekstannoncerne, end der skal på single image. Så er det vigtigt, når man tager den her frekvensstak med, ikke kun at kigge på frekvensen, fordi som nogle af dem, der også skrev på dit opslag, men jeg har et, der har frekvens 12, men jeg har den laveste leadpris der. Fedt, så kør med den. Husk at kigge på de her konverteringspriser og andre performance metrics som engagement osv. Så længe de er fede, så lad være med at kigge for meget på de her frekvenser her. Men så skal du holde lidt mere øje løbende, for ligesom at finde ud af, på et eller andet tidspunkt, så vil den dale. Når du kommer op på frekvens 20, så er det ikke sikkert, at de er specielt fede mere. Så skal vi have skiftet ud. Så det er noget med hele tiden at holde øje med de her andre metrics, også ud over frekvens. Jeg kom til at tænke på en ting, da du sagde med single image, at den kan tåle noget mindre. Jeg ser faktisk også indhold på LinkedIn, hvor single imaget er så, altså selvom der er 10 forskellige single image på den her virksomhed, så er indholdet så ens, at det ser ud som om, at det er det samme indhold. Så det der med at få lavet noget variation, og det i hvordan indholdet ser ud og bliver præsenteret, stadigvæk selvfølgelig holde den grafiske linje, som jeg har, men hvis det altid er en graf, I viser, men det er nogle forskellige grafer, graferne er altid de samme farver,
så bliver man bare mættet. Så tænker man, det har jeg set før. I stedet for måske at bruge nogle andre farver, eller fortælle det, komme med en anden fortælling på en anden måde. Det kan altså også give noget. Så det her, det er kun metrikker, men der er altså også noget, der ligger ud over det, selve designet i jeres indhold. Helt klart. Et enkelt spørgsmål er lige kommet ind her. På LinkedIn, det var den forkerte her, tager frekvens højde for en gennemsnitsbruger, og man kan sige, den kigger jo sådan set ikke på, hvad det er for nogle brugere, og hvor lang tid, eller hvor mange gange de er logget på. Den kigger jo på antallet af brugere, der har set annoncerne, og så regner frekvensen ud i gennemsnit på baggrund af det antal brugere. Og det er klart, at der er nogle brancher, marketing eksempelvis, når vi skal ramme marketingfolk, de logger på LinkedIn langt hyppigere, end hvis man skal ramme en produktionschef eksempelvis. Og det skal man jo selvfølgelig også tænke ind på en eller anden måde. Du kan først se det, når du har de her frekvenser inde, så kan du først se, hvor meget er det, jeg skal justere på. Så lad være at bygge rumraketten til at starte med, teste jer frem til det, men tænk også ind, hvor meget indhold er der. Kig også på den oprindelige målgruppe i cold audience. Det kan også sige et eller andet omkring, hvor meget I skal lave af indhold. Ja, det er også derfor, hvis du har en frekvens på 1,6, så er der ikke nogen, der har set halvanden annonce, men der er nogen, der har set 2, og der er nogen, der har set 1, så man tager udgangspunkt i alle dem, der har set den, og så hvor mange gange de er blevet vist. Ja. Yes. Skal videre. Frekvensen, det der kan påvirke frekvensen, vi har været lidt inde på det, det er målgruppestørrelsen. Har du en kæmpe stor målgruppe med et meget lille budget, så vil du ikke kunne ramme ret meget målgruppen ret mange gange. Så hvis du har en målgruppe på 50.000, men et budget på 5.000 og en CPM-pris på 250, så kan det være, at din annonce bliver vist 25.000 gange. Så vil der være halvdelen af din målgruppe, kan have set den én gang. Så skal der noget til, før at de ligesom bliver varmet op. Så målgruppestørrelse og budget har noget at gøre. Så har LinkedIn også et frequency cap. Det gør i al sin enkelhed, at en person kan få vist, hvis du har 2 annoncer i din kampagne, så kan de få vist begge annoncer hver 24. time. Hvis du derimod har mere end 2 annoncer, så kan du få vist lidt flere, så du kan få vist 5 annoncer, op til 5 annoncer per 48. time. Så har du 3 annoncer i din kampagne, så kan du få vist alle 3 annoncer inden for hver 48. time. Men ikke, når det så er blevet vist, så kan du ikke få vist mere. Så det er ligesom for os at sørge for, at vi ikke bliver alt for mættet for de her virksomheder. Optimering af vores kampagner og vores indhold. Optimalt set, så vil vi kigge på vores annoncer hver 7. dag. Og så vil vi gå ind og kigge på nogle forskellige ting. Du kan godt redigere dem, eller slukke eller tænde inden de 7 dage, men det er kun, hvis du ser en eller anden klar vinder. Hvis du kan se, at den her annonce, den har et sindssygt godt performance sammenlignet med de andre, så kan det godt være, at det giver mening allerede der. Men LinkedIn og os selv anbefaler, at der skal altså gå minimum 7 dage, før vi begynder at redigere tingene, fordi de skal lige løbes i gang, de skal lige have lov til at blive vist nogle gange, før vi kan lave noget. Så optimalt set hver 7. dag, man skal finde det, der passer til dig og dit niveau. Så sidder du i en virksomhed, hvor du har relativt travlt, og du kun kan nå det hver 14 dage. Fedt, men så prøv at få lavet en eller anden struktur, så du kigger på det hver 14 dage. Gå ind og lave nogle smårettelser. Ser du en dårlig performance, så kig på din tekst, dit billede, din overskrift. Lav en enkelt ændring ad gangen. Smid den afsted igen i 7 dage, og se, hvordan det har ændret sig i forhold til performance. Så kan du hele tiden optimere det indhold, du har liggende. Nogle af de ting, vi kigger på, hvis vi kigger på reach, så vil vi kigge på frekvensen. Den vil som udgangspunkt kigge på hele tiden, men særligt i vores cold audience ved reach. Frekvens, engagement rate, og hvor mange har vi nået ud til. Det er sådan vores primære metrikker. Så vil vi også kigge på CTR og nogle af de andre ting, men det er de tre primære metrikker til reach. Trafik, der vil vi selvfølgelig gerne have en høj CTR. Vi vil gerne vide, at folk har synes, det har været så fedt, at de vil klikke sig videre. Igen, engagement raten vil vi også gerne have med, hvor mange har liket, klikket og alle de her ting. Og det samme med CPC'en, hvor billige er de her kliks. Videovisninger, vi kigger på minimum 50% view rate, men også på de her fuldførte afspilninger, så vi kan have en eller anden idé om, hvordan vores content performer. Conversions, det giver sig selv, vi skal have vores conversion rate, vores pris per conversion, og så kigger vi også lidt på CTR'en, så vi kan ligesom måle op imod, er det vores landingsside, der er dårlig, hvor er det går galt hen. Hvis du klikker videre. Når du kigger på optimering, så som vi var lidt inde på med vores LinkedIn Insight Tag, så kan vi kigge på de her websitebesøgende, og vi kan også kigge på de enkelte kampagner, hvem rammer vi, hvilke jobtitler har de, og alle de her ting. Du kan også, hvis du har adgang til det, bruge tredjepartsværktøj. Det her er taget fra Agency 360, men der kan du gå ind og kigge på dine kampagner, og så kan du gå ind og kigge på nogle andre metrikker. Det kan fx være, hvor meget betaler jeg for et klik for marketing- og annonceringsindustrien.
hvor meget betaler jeg for min konvertering, og hvad er min konverteringsrate egentlig i de forskellige industrier, så du kan blive klogere på, hvad det er for nogle industrier, du skal målrette, fordi her der er dit produkt bare mere skræddersyet til. Så du kan nemmere bruge det her i dit cold audience, hvis så gå ind og kigge på de her ting. Så finder du for eksempel ud af, at maskiner, det er bare sindssygt god industri for dig, så gå ind og smid den ind i dit cold audience, eller ekskluder nogle af dem, som ikke er maskiner. Så det er det, du skal bruge de her tredjepartsværktøjer til. Når vi nu snakker om tredjepartsværktøjer, så er der jo et hav af dem derude. Vi har snakket lidt om Agency 360 nu her, som er et rapporteringsværktøj, hvor du blandt andet kan dykke ned i nogle forskellige metrikker. Så er der også Agency Analytics, lidt det samme som Agency 360, bare en international udgave. Så er der Vino, OceanIO, Crunchbase, Cognizant. Det er de her listegenereringsværktøjer, du kan bruge blandt andet til at lave dine virksomhedslister. Dealfront, du kan gå ind og holde lidt øje med, hvem der besøger din hjemmeside. Det kan du også blive klogere på i forhold til, hvilke virksomheder du så skal targetere løbende. Dreamdata og Hockeystack, det er nogle analytics-værktøjer, som du kan gå ind og få noget mere indsigt ind i din LinkedIn-annoncering blandt andet. Og Dreamdata vil vi kigge en lille smule mere på. Og så skal du selvfølgelig snakke med din salgsafdeling. Marketing er ikke noget uden salg, og salg er ikke noget uden marketing. Så det er ikke to siloer, men vi skal simpelthen samarbejde om at finde ud af, hvad er kvaliteten af de leads, vi skaber, hvor mange kommer der ind, hvor mange penge bruger vi, hvor lang er salgscyklen, alle de her ting. Det skal du snakke med din salgsafdeling om. Kigger vi på Dreamdata, så har de lanceret nogle ret fede ting, blandt andet, så kan vi gå ind og kigge på LinkedIn eksempelvis, og se, hvad er det, vores LinkedIn genererer, så vi kan se, hvor mange penge vi bruger, hvor mange impressions vi får, hvor mange kontakter vi har skabt, hvor mange virksomheder det så er, hvor mange leads vi har influeret, hvad er værdien af de her leads, nu det her nogle fiktive tal, der er blevet sat ind, men det vil man ligesom kunne bruge, og så vil man kunne gå ned og kigge på, hvad det er for nogle kampagner, der reelt genererer de her leads. Så på den måde kan du holde øje med, hvad der reelt driver noget i din virksomhed til at skabe omsætning, og det skal forhåbentlig også gøre det nemmere at så gå videre med og få øget dit marketingbudget senere her. Mm-hmm. Og Dreamdata er koblet sammen med dit CRM-system, det er derfor, det lige pludselig får værdi på, hvad er det for nogle salg. Det har vi ikke rigtig kunnet i B2B. Nej. Det har været langt nemmere for dem, der driver e-commerce, men inden for B2B, hvor salget foregår med en sælger bagefter, der skal vi over CRM-systemet for at måle det. Og det gør Dreamdata for os. Det gør de. Eller sætter de ting sammen. De har også en ret fed funktion, der gør, at vi nu kan gå ind og kigge på hver enkelt kampagne, og se, hvad er det egentlig for en, der har genereret det her til den enkelte. Så vi kan gå ind og kigge på den her virksomhed og sige, okay, vi har haft et first touchpoint den 7. maj, og det har været en engagement med den her LinkedIn-annonce. Så kan vi gå videre og se, okay, de har så haft en engagement mere den 30. juli. Det har så også været en anden LinkedIn-annonce, der har drevet det. Så du kan ligesom begynde at se, hvad for nogle annoncer og hvad for nogle kampagner er med til at drive hele din kunderejse. Så noget af det her bliver synliggjort, i stedet for at man bare går og tænker, LinkedIn virker ikke, eller det kan jeg desværre ikke se. Så giver Dreamdata mulighed for det. Så det er et ret fedt værktøj, der bliver vigtigere og vigtigere, tror jeg, inden for den her verden. Så er vi nået til en kort opsummering. Tiden er også ved at være derude af. For det første, det tager tid at opnå de rette målgruppestørrelser. Så lad nu være med at gå i gang med det samme, men opbyg hele vejen. Det kan være, at du skal starte med at bruge alt dit budget på cold audience, og så ligesom sprede til undervejs. Lad undgå hypersegmentation, så start bredere i dit cold audience, og filtrere ind, når du bliver klogere. Frekvens er vigtigt. Det afhænger blandt andet af målgruppestørrelse og budget. Ekskluder dine målgrupper undervejs i opsætning, så du ikke rammer dem med alt muligt indhold, men ligesom har det skræddersyet lidt til, hvor de er i rejsen. Hav fokus på deres kunder, altid. Det er deres problemer og behov, du skal afdække, og dit indhold er nødt til at afspejle det. Så det skal du virkelig have mente, når du skaber dit indhold. Kig på andet end blot dine egne metrikker. Det kan være revenue inde i dit CRM-system eller andre ting, og så selvfølgelig marketing er endnu uden salg, og salg er endnu uden marketing. Ha' nu dialogen. Er det kvalificeret nok, det vi sender ind? Hvor skal vi ligesom ændre, for at vi kan skabe noget mere omsætning til virksomheden? Fedt. Og så tager vi nogle spørgsmål. Vi ved godt, vi er lige på slaget til, at nu skulle vi slutte. Så det vi gør, vi tager de spørgsmål der. Hvis der kommer flere spørgsmål ind, så skal I være meget, meget velkommen til bare at skyde. Vi bliver hængende en 10-15 minutter ish og svare. Og hvis ikke der er flere spørgsmål, så slutter den der. Ja, der skal afsted. Tusind tak, fordi I har kigget med. Det var super fedt, at I var med. Webinaret her bliver lagt ud på YouTube. Slides bliver ikke medsendt. Det var der en, der spurgte om. Men vi sender webinaret, og så kan I gå ind og kigge på det på YouTube og se de enkelte slides der. Ja, hvis I har nogle spørgsmål, som I ikke vil skrive her, eller kommer efterfølgende, så kan I jo altid skrive til os på LinkedIn eller på
mail eller hvad end det er, så det kan vi simpelthen svare på det. Men lad os kaste os ud i det. Der er en, der spørger, har I noget data ud fra kundecases i forhold til brugen af Thought Leader Ads og resultater med dette i split-test med en anden annonceform på LinkedIn? Og er der nogle brancher, hvor I ser bedre resultater med Thought Leader Ads? Generelt set så ser vi ret gode resultater med Thought Leader Ads. Lige nu er det omkring 2-3 gange højere CTR på vores Thought Leader Ads, og højere engagement også. Og det er simpelthen fordi, de blender ind i platformen, så vi ser ikke nødvendigvis, at det er virksomheden, der har lagt det her ud, men vi får stadig viden. Så generelt de her 2-3 gange højere både CTR og engagement rate på vores Thought Leader Ads. Vi ser også lige nu dog, at de begynder at blive dyrere og dyrere, og det er fordi alle er i gang med at eksperimentere med det. Så lige nu skal man også lige holde lidt øje med, hvor mange penge man betaler for de her Thought Leader Ads. Vi har også lavet et podcast om Thought Leader Ads, som hvis I vil i dybden med det, så tag og kig, eller lyt til det. Vi snakkede, det var med Simon, din kollega i Paid Social, hvor vi snakkede cirka 40 minutter omkring det her, hvordan vi har målt det hos os selv. Og der er også de første indsigter, men det var, da vi havde kørt det hen over sommerferien. Så der var egentlig nogle fine indsigter der, som I måske også kan bruge. Så er der en, der spørger her, kan man forhindre, at de 5 forskellige annoncer bliver vist lige efter hinanden, altså 2 i samme skærmbillede, og de næste 3 inden for en time, og det var det her med, inden for 48 timer, var der det her frequency cap. Ja, vi kan ikke gå ind og sige, hvornår de vil vise noget specifikt, men LinkedIns algoritme vil ofte selv gå ind og sige, at du ikke skal have dem vist lige efter hinanden. Det er sjældent, du vil gå ind på LinkedIn i dit newsfeed og få vist fra den samme virksomhed 5 gange i træk inden for en time. De vil blive fordelt ud, men præcis hvornår de bliver vist, det kan vi ikke gå ind og fortælle noget om. Yes. Jamen, så kom vi faktisk i bund med spørgsmålet. Super fedt, dejligt engagement og fedt, at der var så mange med live. Vi skal holde noget nyt webinar om en måneds tid, bliver det sandsynligvis, hvor vi kommer til at dykke mere ned i alt det her med B2B. Det er det, vi virkelig brænder for. Hvad er det, man skal gøre inden for B2B? Og der kommer vi til at snakke om nogle af de største udfordringer, som B2B står overfor, eller står i lige nu, og kommer med nogle løsninger på det. Så kig med der om en måneds tid. Vi skal nok give lyd lige så snart, at vi har datoen i kalenderen. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du var med, Mathias, og fortæl os alt om det, du kan så meget om, eller ved så meget om. Jeg håber, I er blevet klogere derude. Så. Det var det for os. Vi ses.